Det her, det er alle tricks, jeg kender, som jeg kan lave på en trampolin. Backflip. Sideflip. Sideflip. Den anden vej. Frontflip. Sprællemand. Superman. Ryg til backflip. Knæ til backflip. Nøgenspring. Jeg ved heller ikke, hvad fanden jeg laver. En glad mand. En sur mand. Wallspin. Johnny Bravo. Ham, der kun kan hoppe. Nej, det er sjovt. Ham med et ben. Ham uden ben. Og så selvfølgelig også ham uden hverken arm eller ben. Hjælp. Fisken. Møller. Man kan vist godt fornemme, at jeg er løbet tør for tricks.